I arbejdet med film og visuelle produktioner, der i en eller anden grad forsøger at etablere en autenticitet, og for at give en grad af at være virkelighedstro, er det nyttigt at skille mellem fakta og fiktionskoder. Vi vil i denne anledning analysere De vilde hjerter, som er lavet af Michael Nord. I det første klip, som er fra det første minut og til det første minut og 45 sekunder, så er de unge meget virkelighedsnære. Det fremgår tydeligt, at de interviews, når de kigger ind i kameraet. Der er dog ikke noget kamera, hvilket her fiktion kommer ind, men resten er egentlig rimelig i forhold til den faktakoden, da interviewerne ikke er med. Det er meget live optagelser, vi har med at gøre, hvilket er en del af faktaen, der gør, at det er noget rigtigt. Og fortælleren er ligesom en flue på væggen, da vi ikke er opmærksom på, hvem der egentlig er. Det er meget observerende. Lyset er meget mørkt. Der er ikke noget opsat, hvilket også er fakta. Og det er håndholdt, som giver det en bedre fornemmelse af, at man virkelig er der. Og en flue på væggen. Det er meget nærbilleder og ultranære billeder, hvilket er fiktionen. Og det er fordi, at vi påvirkes meget som seere følelsesmæssigt, når vi kommer så tæt på dem. Vi fornemmer dem på en helt anden måde. I forhold til klipning, så er det jump cut, og det er en del af det fiktive. Og det er fordi, at det skaber lidt en uro og en usikkerhed omkring de her drenge og den her dokumentar. Og det er også meget i forhold til den personlighed, vi så lærer, at de senere hen har. Så har vi det midterste klip, hvilket er fra 56 minutter til 1 time og 30 sekunder. Her handler klippet om, at en af drengene klager sig over, at de andre ikke er vilde nok. Han kalder dem for luksusdyr, og han siger til dem, at livet det skal gøre ondt. Han bruger enormt mange bandeord under hans tale, hvilket gør det super svært at lytte til den for os, og vi kan heller ikke rigtig identificere os med den. Klippet slutter med en af de andre drenge, som snakker om, at han vil have mere end bare sådan druk og hår. Han vil gerne have noget fællesskab. Han er næsten mundlam, og han ved ikke helt, hvordan han skal forklare, hvad han føler. Vi ser stjernerne, som sådan former sig som Danmark, og stjernerne det ligner et kort, og Polen kommer så på kortet, og det symboliserer så, hvor langt de egentlig er væk hjemmefra. Scenografien den er faktabaseret, da der bliver filmet, hvad der sker lige når det sker, og kamerabevægelserne er ligeledes faktafiktioneret, da der bruges håndholdt kamera uden slow motion og andre specielle effekter. Ligeledes er perspektivet, som er bare et normalt perspektiv. Billedbeskæringen er dog fiktionorienteret, da der er halvtotale og en helt nære billeder. Det giver filmen en effekt af, at vi er der, og vi er helt inde i diskussionen. Lyset er faktaorienteret, det er nat i klippet, og der bliver brugt nattelys. Klipningen er også bygget på fakta. Det er et af de mere rolige klip i filmen, og der bliver ikke skydt på samtalen ved at klippe i den. Det giver filmen et mere roligt øjeblik, hvilket hjælper os med at forstå karaktererne. Så har vi om slutningen fra 1 time og 10 minutter til resten af filmen. Slutningen den omhandler deres dilemma, om de skal tage til Pommern og lave et show, som de slet ikke har forberedt, eller om de skal køre tilbage til Anders og sige farvel, inden han skal flyves hjem på grund af hans skader. De diskuterer, om showet eller fællesskabet er vigtigst, og de bliver hurtigt enige om, at fællesskabet var det vigtigste. At de ikke engang har forberedt showet, viser, at showet ikke er målet, men rejsen er. Showet er bare en destination, så de ikke kører rundt i Europa uden grund. De ender med at køre tilbage til Anders og sige farvel. Forhold til virkeligheden har en fiktionskode. Vi observerer blot deres diskussion og beslutning. Scenografien, kamerabevægelserne og billedkompositionen har en faktakode. Det giver publikum en følelse af identifikation. Det er første gang, vi virkelig ser, hvor højt de vægter venskabet. De bruger ikke bandeord eller råber og skriger, som vi normalt har set dem. De har bare en helt normal diskussion om, hvad der er vigtigst. Lyset har faktakode, da der bliver brugt naturligt lys for solen. Det er dag i klippet, og vi kan virkelig se den smukke natur, når de kører. Lyden har både fiktionskode og faktakode. Der bliver brugt musik, når de kører og når de leger, men der bliver ikke brugt musik, når de snakker osv. Der bliver brugt meget tysk musik i starten, for at repræsentere, hvor de er henne. Opgave 3. I forhold til filmen Armadillo, som også er en dokumentar,
så er den reelle forskel egentlig kommunikationen mellem de unge, hvoraf at i Armadillo, så snakker de egentlig ikke så meget om deres følelser, hvoraf at i de vilde hjerter, så kan de egentlig ikke få nok af at snakke om deres følelser. Prioriteringerne er meget forskellige. I Armadillo, så ved de egentlig, hvad deres formål er. De kommer for at gøre en ting, og så tager de hjem igen. Hvor at i de vilde hjerter, så tager de egentlig på den her dannelsesrejse, uden egentlig at have et formål, andet end at finde sig selv og den her personlige frihed.